så er der mad. Den er 20.05. Jeg vil lave en engelsk video. Det der airline sim. 20.05. Så jeg havde en rigtig god dag. I går så 2 timer og høfeber, tandpine og alt muligt andet og træthed. Så vi går bedre med at stadig købe, men ikke på samme måde som i går. Så tænkte jeg på at lave noget mad, og jeg kan lige. Det bliver så det her. Thai-ris, mad, chili con carne. Skal lige prøve min agapevand. Nej, det kan jo slet ikke. Du kan også bruge en skin. Og tamari. Det er Netto, der har dem. Sojasauce. Som svane er der lidt for meget ris. Masser af salt og sojasauce på. Timian. Den er ikke god, men ved med at tage den frem. Peber kan vi også bruge på. Så vi kan åbne den nu, tror jeg ikke. Fik den ikke åbne. Nu er det klippet nej. Nu kan jeg ikke få den op. Det er lige klippet nej. Nu er det gør sådan her. Så vi skal nok gøre, inden man spiser, fordi maden står altså på koldt, mens man skal rode med en måde. Mange minutter, så bliver maden kold og kølig. Så man skal gøre, inden man spiser, at hælde vand op og dække bord og alle de ting, man skal have. Så koster 11,5 på det her. Nu koster måske 4 kroner på ris. Så det er sådan der mad til 16-17 kroner. Så koster det også strøm og imod det mad til under 20 kroner. Så prøver jeg at putte lidt tamari over på det her også. Købte der ikke noget af det. Sådan en mere. Det er sådan Netto, der har dem. Nu køber det på fredag, køber sådan 2. Nej, der er ikke nogen, der lader sig tage den ind. Jeg vil ikke gøre, at det bliver kæmpe lidt. Jeg er så irriterende, hvis jeg taber dem. Tørrer jeg lidt af her, og så spise, og så upload, og så kan du se, så er dagen færdig.
tæller 28 millioner overskud med spil. Cirka 4 millioner om dagen. 14, 21, 28. Så jeg burde lave cirka 4 millioner om dagen med det spil. Skal lave 5 millioner om dagen, så det er jo 35 millioner. Jeg har 20 fly, der ikke flyver nu. Så vil jeg spise og uploade så op igen i morgen. I morgen er det bare torsdag. Men i overmorgen, så er der førtidspension.